Hej med jer. Er I ved at være klar hjemme i stuerne? Velkommen til Stof & Sys forårsinspirationsaften. Endnu en af dem på de her underlige måder. Vi plejer at fise rundt og støvsuge og stille stole op, når vi skal have sådan et arrangement. Vi har fesen rundt, men vi har ikke støvsuget. Så dejligt, hvis I har lyst til at hygge jer sammen med mig i aften. Fordi den her butik, den buner af skønne ting og sager, der stråler af forår. Så mange lækre farver og masser af ny inspiration i både syning og strik og symaskinefronten. Er I med derude, så vil vi jo gerne høre, hvor I sidder og lige give thumbs up og skrive, hvor I er i landet eller hvor i verden I er. Det er så sjovt at følge med. Og vi har i dag Anne Mette med over ved vores computer. Og vi har, I kan måske høre, at I har en lidt stresset stemme, fordi vi kunne simpelthen ikke få Facebook op at køre. Noget af det, man bare altid plopper ind på. Så Anne Mette, det er noget med, du kommenterer. Fra min egen konto. Ja, Anne Mette, hun kommenterer simpelthen fra hendes egen konto. Så når I spørger om noget, så er det Anne Mette, der svarer med hendes egen profil. Så nu må I ikke spamme hende bagefter, fordi det er hendes private profil, vi låner i aften. Lone står med kameraføringen, og jeg er også spændt på at høre, om der er lyd. Kunne ved, om den virker i dag. Det er spændende. Og så er der ellers kommet lys på, og så skal vi hygge os med alt muligt. Jeg viser jer nogle ting og sager, og I spørger endelig ind undervejs til mønstre, størrelser, farver osv. Og vi har faktisk et ret langt program, så vi skal se mange ting. Fra hele landet. Ja, for at vide, at vi er 140 allerede nu med, og det er simpelthen hele landet, der er med. Hvad sagde du? Skals og Forborg. Ja, og hvad med min Mutti? Mutti, fandt du Facebook, og har du fundet mig? Du må jo se, om du kan finde ud af at give en thumbs up, mor. Ja, skal vi starte med løgerne, fordi så vil jeg altså gerne vise jer vores nyeste vidunder. Og det er overlockeren, jeg sidder og syr på her. Det er en Pfaff Admire Air 7000. Og Air hedder den. Se, nu mangler jeg allerede noget. Jeg mangler faktisk en saks. Den var lige her. Air, det hedder den, fordi at den har et lufttrådningssystem, som gør, at den er selvtrådende nede i alt det her, der nogle gange kan være lidt drilsk. Så vi har altså en overlocker, der kan sy almindelig overlock. Den kan sy coversøm. Og den kan sy femtrådet, sikkerhedssøm, rullesøm, hele spektret kan den lave. Og altså med det her selvtrådende system. Så det vil sige sig, her hvor man nogle gange har haft udfordringer med en masse forskellige øjne, man skal tråde, der bliver det trådet fuldstændig automatisk. Og det skal I altså ikke lige snydes for at se. Så nu tager jeg lige og trækker trådene ud af maskineriet her. Så I kan se, hvordan det foregår. Så er vi allerede på 190. Det er godt, vi ikke bryder noget forsamlingsforbud. Og der bliver sagt, lyden er fin. Og lyden er fin. Det var godt at høre. Det er nogle gode kommentarer. Det er, hjælper os til at finde ud af, at der er nogenlunde styr på teknikken. Og så skriver Dorte, dejligt at se på dig. Pyt med støvsugning. Jeg ser med fra Horsens. Det er godt, der er en, der kommenterer på, det kan ikke gøre noget, vi har støvsuget. Så er der også mænd til stede. Nuller mænd. Nå, lad os se på den her overlocker. Trådningssystemet er et lufttrådningssystem, som er elektronisk. Det vil sige, at der er ikke nogen pumpe eller noget. Jeg skal lige fortælle maskinen nu, at jeg gerne vil tråde. Det slår jeg den lige over til her. Og så skal jeg lige klikke nogle luftkanaler til, som altså skal skyde trådene igennem. Så skal man trække trådene ned forbi sin trådspænding. Det er til at finde ud af. Der plejer det jo ikke at gå galt. Og så skal vi have tråden puttet ned i det her lille hul. Og jeg har altså sådan nogle dejlige tørre spritfingre, så jeg bruger lige min pincet. Og lige nu er det altså en femtrådet sikkerhedssøm, så jeg har tre griber i spil. Og det vil have taget pænt godt stykke tid at få dem manuelt trådet. Med alle de øjer, hvor det kunne gå galt, og man kunne komme til at tråde forkert. Sådan her. Så er det lige et spørgsmål om jeg har langt nok ende på her.
og så skal jeg ind og tråde ved at trykke på knappen. Og så bliver trådene pustet igennem systemet og kommer ud herover. Jeg vil ikke fiske noget på vejen her. Så i det. Bum, Carla, der kom tråden herover. Så på den måde får man trådet. Jeg tror, den grønne, den har jeg ikke lige fået helt langt nok igennem. Så kan jeg bare lige trykke den igennem, og så bliver den pustet det sidste stykke. Så det er altså en tryllekunst på den nye Admire Air 7000. Og så er en mulighed for både at have overlocker og coversøm i én maskine. Samtidig er der et dejligt farvedisplay, hvor man får hjælp til, hvordan tingene skal indstilles. Man vælger simpelthen sømmen, og så får man en guide i, hvad det er for nogle ting, man skal stille om. Så en rigtig spændende maskine, hvor der nu for en gang skyld også er kredset for designet på en overlocker. Det har altid været symaskinerne, der har haft de fine farver og sådan noget, men nu har vi altså et flot design på en overlocker også. Så spændende nye sager. Der bliver spurgt, kan den her bare sy med 5-trådet dæksøm, så man slipper for at sy reverse dæksøm med 3-nude? Den har ikke top stitch, hvis det er. Der bliver spurgt på, om den kan sy med reverse. Der er cover stitch med gribertråd, men der er ikke griber trådet op over nålen på den her maskine. Ja, men jeg ved ikke, om I har fulgt med på vores Facebook og Instagram. Jeg har haft gang i symaskinen de sidste stykke tid, og har syet lidt af hvert. Og vi er jo faktisk blevet mega glade for de nye mønster fra Fibermode. Jeg flytter lige stolen lidt, så I kan komme ind og kigge omkring. Fibermood er jo et nyt mønster for os her i Stof og Sy. Og det er de her mønsterblade. Det er et hollandsk blad, og jeg tror mange af jer efterhånden har stiftet bekendtskab med dem. Det, der udmærker sig, er især deres syvejledning, som er stort set udelukkende tegninger, som gør, at det er nemt at sy efter, og man ikke skal blive forvirret over, hvilket sprog man er på. Jeg har for eksempel syet denne fine bluse. Det er den, der hedder Marble for Fibermoods 13. Og her er der en kombination af en jersey, den der hedder en domino jersey. Og det er fordi, at der er et hulmønster i sådan en lille domino mønster. Det er det, der hedder needle drop i jerseyen. Ligesom de gode gammeldags undertrøjer. Er det for tæt på? Eller skal... Ej, jeg kunne godt lige gå 2 skridt baglæns. Ja. Og her er det jersey i forstykke ryg, og det skulle det egentlig også være i ærmerne. Men jeg har valgt sådan en krabbet køkkentern. Køkkentern var jo nummer 1 på hitlisten sidste sommer, og der er ikke noget, der tyder på, at det ikke også bliver det i år. Det har fået lidt twist af for eksempel denne her, som er sådan en lidt krabbet kvalitet, og farverne har også fået et twist af, og jeg synes, de er blevet lidt mere voksne farverne. Men i og med, at jeg har klippet ærmet på skrå, så følges det her ad med jerseyen, så det fungerer egentlig som strækstof. Der er også god vidde i ærmet med puffet og ribben, og derfor kan det sagtens lade sig gøre at bruge fast stof. Jeg har også brugt det samme stof som kanter, ribkanterne, både for neden og i ærmerne i halsen, er det samme stof som jerseyen har. Og det giver lidt sådan et fuldfashioneret indtryk, fordi vi ikke skal have en rib i en farve, der næsten matcher, og noget andet, der matcher noget andet. Så det giver ligesom mere et færdigt udtryk. Når man syr sådan lidt forskellige materialer sammen, så er det godt at holde styr på sine kanter. Og der har jeg brugt formbånd. Formbånd er jo det her fliseline, som man stryger på. Det er sådan noget som det her, en tynd fliselinestrimmel, og den har en fast stikning indeni, som gør, at den ikke giver sig. Det giver et hold i ærmegabet, og det jeg har gjort, det er, at jeg simpelthen har strøget formbåndet på den måde her, på mit ærmegab. Rundt i ærmegabet og langs med skuldersømmen, fordi så får det ikke lov at give sig, og jeg holder fasongen i mit ærmegab. Og derved kan jeg bevare rynken på det rigtige sted, og mængden af rynker bliver også den rigtige, at jeg ikke bare får strukket mit ærmegab ud til det ærme, der skal rynkes til. Så formbånd er rigtig godt at bruge
Det giver hjælp, når man syr, men det giver også, at fasongen på ærmegabene holder i brug. Så det er marble. Og her er den i sådan en jeansblå farve. Kan I fornemme farverne hernede? Jeg har lagt nogle kombinationer op, og det er jo sådan, at hvis I er interesseret i at læse mere om de modeller, så er de oprettet inde på vores hjemmeside, hvor der er beskrevet alt, hvad der er brugt til modellerne. Og går man ind under marble, jamen så har vi lagt de her materialevalg op, fordi der er så mange flotte farvekombinationer, og det kan være svært, når man sidder og kigger online. Så super mange flotte. Denne her snakkede vi om i dag, den er total Ganni. Hvis I ved, hvad Ganni er, så er det jo det der populære færdigvaremærke, og de laver bare nogle sjove, fede kombinationer. Og her er der bare skrald på farverne. Batikfarvet jersey og køkkenternene. Den bliver frisk. Jeg tror, jeg er nødt til at lave det ind i den her farve også. Og nu er det jo sådan, at når I ikke har mulighed for at være hos os, så vil vi jo gerne yde, at I kan få lidt rabat. Hvis I har lyst til at handle for det, I bliver inspireret af her i aften, så har vi lavet en rabatkode. Den udløser 10% rabat. Det gør den på stof og småting og garn og symaskiner. Det gælder ikke på varer, der i forvejen er nedsat. Og man skal trykke denne her kode forår 2021, og det er vigtigt, at man skriver med store bogstaver, når man har puttet varerne i kurv. Så man kan først se rabatten, når man har skrevet koden ind, og det er vigtigt at huske at trykke indløs ved siden af koden. Der er masser af muligheder at vælge imellem, men husk, hvis varen er sat ned i forvejen, så kommer der ikke yderligere rabat på. Og en anden lille hint til det her vil jeg sige, at vi har lidt udfordringer på leveringer af symaskiner, og derfor så er der ikke ret mange symaskiner tilgængelige, men dem der er, de er rigtig gode. Så man kan også købe symaskiner med 10%. Og rabatkoden, ja, den læste I nok, den gælder frem til 21. marts 2359. Ja. Vi kom forbi marble, og skulle vi så ikke lige hoppe over til strik? Fordi jeg ved jo, vi sidder både nogen, der strikker, og nogen, der syr, og nogen, der gør begge dele, og nogen broderer, og det er dæle med dejligt alt det, vi har gang i. Her lige ved siden af mig står der en super flot, dejlig farve. Frisk forårsgul. Og det er et nyt garn, som er et bekendtskab, vi har haft tidligere i en kvalitet, der hedder Ikupuno. Den er så kommet i en lettere udgave. Og den hedder Alora. Det er denne her fine sag. Her har vi en... passer det med... Jeg skal ikke komme tættere på eller noget. Nej. Det er Petit Knits Angers trøje. Cardigan. Undskyld. Angers cardigan. My size. Og er strikket i en tråd af Aloran her. Aloran har 50 gram i nøglet, og der er 300 meter på, så det strækker jo sindssygt langt. Og hvad var det nu? Fire nøgler til sådan en let og lækker sommercardigan. Bestanddelene, det hedder det ikke. Hvor kom det lige fra? Ingredienserne, det hedder det heller ikke. Hvad er det, det hedder? Indmad? Nej, det hedder det heller ikke. Der er jo noget bomuld i. Og bomuld, det er 76%. Og så er det 14% uld. Og 10% alpaka. Så det er skønne sager, der er blandet sammen. Og det der med, det er 76% bomuld, det tænker man slet ikke over, fordi man har en lethed i garnet. Og måden, det er spundet på, gør også, at det stadigvæk er sådan et let elastisk garn. Så super lækker til sommercardigans, til både store og små. Og her er bare et lille udpluk af farverne. Der er mange rigtig, rigtig flotte farver. Og så ved jeg ikke, om I lige lagde mærke til, men det er jo ikke fordi, vi ikke har knapper, der passer i farven. Men det er ligesom om, der er lidt mere skævhed i moden lige for tiden. Så det der med at sætte en farve knapper på, som faktisk har en helt anden farve, jamen det bryder altså lige en lille smule og giver lige et sjovt pift til sådan en enkel cardigan i det design her. Ja, så
har jeg også syet en jakke, en dejlig sommerjakke. Jeg tænker, jeg næsten er nødt til at have en cabriolet at køre rundt i, når jeg skal have den her jakke på. Det synes jeg lige, det passer til. Gør det ikke, Kim? det her er onions. 10.48, der er måske nogen, der siger med i kor. Det er jo et af de mest populære grundmønstre i min verden. Og den ligger hernede. Det er den her. Onion 1048. Helt gængs og enkel jakke med lynlås. Og for en gang skyld har jeg ikke lavet om på noget, jeg har gjort, ligesom der står i mønstret. Det er en heavy jersey, som den er lavet i. Som er med en fin ensfarvet bagside. Og den nærker sådan lige på nippet til at være scuba-agtig, men der er altså ikke noget skum i den. Så det er sådan en lidt glat, kraftig jersey. Og så en, synes jeg, super smart lynlås, som er en af de her lynlås, som er vandtætte, fordi tænderne sidder på bagsiden. Og så står der, my life's getting better. Og har vi ikke brug for det alle sammen. Jeg synes, det er faktisk fint udtryk at gå rundt med her i det her forår. Fordi det må da blive bedre for os alle sammen igen. For at få det her sort-hvide ind, så har jeg brugt de her færdige ribkanter. Det er, fashion rib. Ja, fashion rib hedder de. Og de findes i forskellige bredder med en og to striber på. Og findes i masse forskellige farver. Og det er så dejligt enkelt at arbejde med. Det skal ikke ligge dobbelt. Og giver sådan igen det, jeg kalder fuldfashioneret. Altså at det ligesom får et indtryk af, at det er færdigsyet vare. Så en frisk lumperjakke her, forårsjakke, kan bruges indendørs nu og bruges som sommer forårsjakke senere hen. Stoffet her er også med grøn bund på stoffet. Skal jeg lige hente den? Lige to sæk. I kan lige tage et sip af kaffen, eller hvad I nu drikker. What? Jeg har jo mikrofon på. Undskyld. Det må I undskylde, hvis jeg råbte jer ind i hovedet. Jeg fik lige en melding om, at nu er vi 225 mennesker samlet. Det er jo helt fantastisk. Her kommer den i en super skøn turkis og grøn farve her. Samme kvalitet i den her lidt kraftige jersey. Det er også smart til nederdel for eksempel. Så rykker vi videre til næste strikmodel. Og her har vi gang i både flerfarvet garn og glimmergarn. Jeg kommer lige hen med den tæt på, så I kan se den tæt på. Det er altså garn med rigtig lang farveskift, og så er der strikket en glimmertråd med ind. Jeg glemte faktisk, vil du hente sådan en nøgle Brillino? Ja. Brillino, ja. Amoroso. Ja. Amoroso er sådan nogle skønne, store nøgler. Og det er det jo næsten nødvendigt at være, når de har de her rigtig lange farveskift. Så der er 100 gram med 400 meter. Og de findes i mange sjove farvekombinationer. Og giver altså det der lange farveforløb. Så det er en farve, der er strikket med her. Og jeg har brugt kun lige lidt over to nøgler af sådan et par basser her. Og så sammen med den, som Lone kommer susende med. Tak for det, Lone. En tynd medløbertråd i sådan en fin glimmerkvalitet. Som altså følges med hele vejen igennem. Og det giver altså lige det der skin. Kan man godt fornemme metallikken på billedet? Ja. Inde på vores modeller, der står der både pris på stof, hvis man klikker videre, og garnpindtykkelse og pris på garn og det hele. Ja. Ja. Der er spørgsmål til garntykkelse eller strikkepindtykkelse og sådan noget.
Og de oplysninger ligger ind under vores modeller. Så hvis I senere har brug for at få flere oplysninger, så går I ind på vores hjemmeside, stofforsyg.dk, trykker på vores modeller, og så vil I kunne genkende billederne af modellerne, og så se udførlige vejledning af, hvad der går til af de forskellige. For eksempel er trøjen der fra vores lookbook. Lookbook. Der bliver spurgt om, hvis man er nikkel-eksem, om man så kan tåle glimmergarnet. Altså, jeg ved, at det er jo Lana Grosser, som er tysk garnproducent, og tyskerne er mindst lige så stride som os med hensyn til nikkel. Så jeg kan ikke forestille mig, der er skyggen af noget. Men altså, det er jo en metalfiber, der er i. Men jeg tror simpelthen ikke på, at der er skyggen af hvad hedder det, nikkel i. Vi har et produktionsland, der hedder Italien, så det vil sige, at det er produceret i Europa, og der er der lige strenge krav i hele Europa om nikkel. Og så har vi en, der siger med fra Trondheim i Norge. En fra Trondheim i Norge. Hej, helt op i Norge. her var lookbooken. Det er Lana Grossas første skud på forstammen her. Og der er der en hel del af Amoroso-modellerne i. Her var hun for eksempel den, vi har lavet. Og der er både sjaler og toppe og korte og lange ærmer. Og de skønne tørklæder her har vi også været i gang i. Det er Lone, der har strikket det her, som er strikket så af to nøgler, men to forskellige farver. Så man starter i det ene hjørne, ende, og strikker hele vejen over, skifter farve her på midten, og så fortsætter i den anden. Og det er altså bare pragtfuldt med de her farver her. Amoroso er en skøn blanding af lidt af hvert. I kan ikke se, hvordan jeg roder uden for skærmen, vel? Hov, den skulle ikke smide så langt ud. Amoroso har 33% uld, 32% polyakryl, 14% silke, 14% bomuld og 7% polyamid. Så der er lidt af hvert i Amoroso. Ja, skal vi gribe fast i den næste symodel. Her har jeg syet en kjole. Cowboykjole i en skøn, tynd denim. Det er simpelthen sådan en helt let denimstof. Den har vi i flere forskellige nuancer i indigo blå af forskellige nuancer. Det er en lidt sjov facon her, for vi har et glat forstykke, der er faktisk lommer i. Og den linje, der kører herned foran, den er lidt diagonal, så den runder sådan lidt om på forstykket. Og de der lommer kommer sådan lige lidt ind her. På ryggen, der er den skåret over, lidt over bagen, og der er altså rynket et stykke på. Og den er bare utrolig sød på. Og så har den sådan en enkel bådhals. Modellen har også i bogen en V-udskæring på ryggen, hvor der så er syet en lille sløjfe på hen over ryggen. Og så et ganske enkelt let ærme. Virkelig en sød model. Og i Fibermood-bladet viser de også, at man kan sy den i for eksempel sådan en jersey-kvilt. Der kommer lige et billede her. Så er et dejligt mønster, der kan varieres både til fast stof og til... Går det? Ja. Yes. Både til fast stof og til strækstof. Så virkelig en velegnet kjolemodel. Og jeg tror virkelig også en, der passer mange typer kropsbygninger. Så rigtig fin kjole. Og jeg ved ikke, om I har fulgt vores opslag, men det passer lige med håndboldkampen den anden dag. Der syede jeg den her kjole imens, og så stod iPad'en med første og anden halvleg, og så blev den her kørt igennem. Mønstrene er jo beskrevet her med tegninger, og rigtig fint beskrevet. Men her lavede jeg jo lige lidt om alligevel. Fordi der er altså super nem måde at sy stiklommer på. Og der kan I gå ind på vores YouTube-kanal og se vores film om at sy stiklommer, fordi de bliver meget pænere på den måde, jeg gør. Og det må Janteloven godt bekræfte mig i, at det må man godt sige.
end den måde, som langt de fleste symønstre søger stiklommer på. Så gå ind på vores YouTube-kanal Stof og Sy og se videoen om at sy lommer. Vi har også nogle film omkring at rynke. Og det er blandt andet, lavede vi en film om den her lille børnekjole, hvor vi kom med en masse fif til, hvordan man rynker og får flæserne til at passe. Børnekjolen her syede vi omkring juletid, og der var den pyntet op med røde bånd og nissehue og så videre. Men det er jo bare en super fin model i sådan en sandfarve med stjerner, som kan trækkes i alle mulige retninger i årstider. Men også denne her model, som er mini-krea. Det er... Er det her? Ja. Denne her mini-krea 30033. Passer det, hvad jeg siger? 30033. Ja. 33033. Jeg kunne godt mærke, der var et eller andet galt. Et super fin kjolemønster. Og der er jo simpelthen kommet så mange søde stoffer. Jeg kunne lige se den lavet i den nye her. Sådan en forvasket bomuld med sommerfugle på. I en meget populær kødpølsefarve. Kunne I høre det? Den er rosa eller et eller andet i den retning. Og rigtig, rigtig sød og meget populær. Men nogle gange kalder jeg den for træstjernet kødpølse. Men den er flot. Der er ført også en farve, jeg kalder for svensk pølseret. Den skal I ikke se i dag. Og så denne her, synes jeg også kunne være vildt sød til sådan en pigekjole. Det er... Er vi her? Ja. Det er en lækker bomuldspobling med vandmeloner på sådan en fin lyserød bund. Så rigtig mange gode muligheder til at lave fine pigekjoler. Så har den tid, vi har været igennem sammen, alle sammen, fået mega meget gang i strømpestrikkeriet. Altså det er eksploderet med, hvad der bliver strikket af strømper. Og folk, der har svoret, at de aldrig skulle strikke strømper, de er kommet i gang også. Og Petit Knit har lavet nogle rigtig gode strømpemønster. Og en af de sidste, hun har lavet, er denne her, der hedder Penny Socks. Det er den med ål i strømperne. Og det er meningen, der skal være ål i strømperne. Det er en ret, en vang strikket, ribstrikket skaft og ekstra lang, og så skal de ned og sidde og åle nede ved anklerne. Og så har man enten mokasiner eller sneakers på til de her. Vi har lige fået et nyt strømpegarn, som simpelthen er drøn lækker til de strømper. Og bare farverne, det her klassiske udtryk i de her lækre farver. Det er lang jerns alpaka socks. Og det siger jo sig selv, hvad der er i. Der er simpelthen alpaka i det her strømpegarn. 70% alpaka og 30% polyamid. Og det skal der være i strømpegarn, for at det har en slidstyrke. Mums lækkert og blødt. Jeg er nødt til at skal i gang med at lave sådan nogle strømper. Selvom jeg nok kun får strikket en. Men når man skal strikke de der strømper, så synes jeg, det er en fordel at strikke dem på de her Addi Crazy Pinde. Hvor man kun har tre pinde at strikke på, i stedet for de almindelige strømpepinde, hvor man sidder med fem pinde. Og strikker man på de her Addi Crazy pinde, jamen, så har man kun to skift. Det vil sige, at der er kun sandsynlighed for, at man får to render. Men jeg tror godt, I ved, hvad jeg mener, hvad render det er. Det er det der skift imellem pindene, som kan være utrolig svært at undgå på strømpepinde. Inde på vores YouTube, Stof og Sy, der har vi lavet en film om, hvordan man helt undgår at få render. Så du den vej ind forbi, hvis I sidder og kæmper med strømperne, og får de der riller, hvor skiftet med strømpepinden er, så er der et rigtig godt fif at finde derinde. Det står i modellen. Der blev spurgt til mængden på jakkestoffet her, men det er lige omkring 1,5 meter. Der er gået til jakken. Så har jeg været i gang med at sy bukser også.
Og det er også igen fibermood. Jeg har simpelthen testet de her fibermood for pasform. Hvordan er de både i deres bukser? Hvordan er de i kjolerne? Laver de nogle ordentlige ærmer? Og jeg er ikke blevet skuffet endnu. Bukserne her har jeg syet i sådan en lidt kraftig strækkvalitet. En blandingsvarme med noget viskose og polyester. Så har jeg lavet nogle detaljer med tittekanter. Og det er egentlig en klassisk jeansbuks med lidt vigeben. Og så er den ikke 100% lang. Det er det, man kalder 7/8 dels længde. Det kan man selvfølgelig variere. Men med et bredt ligeben og en almindelig taljehøjde. Det er ikke så noget med lav talje. Så de sidder godt op i taljen. Og der er en formskåret linning på, så de sidder pænt ind. Især på mig, der skal de bare ind i, om i lænden. Og det gør de, når det er en formskåret linning. Der er leget her med tittekanter, et stykke stof. Jeg har valgt at selv lave tittekanter af, og jeg har brugt det inde i indvendig i linningen. Og den lille billetlommen her er også lavet i det stof. Og så har jeg syet med 6 mm tvillingenål. Det vil sige, at jeg kan sy, han er sagt, med lukkede øjne og alligevel få lige stikninger. Fordi tvillingenålen giver de her pæne afstande imellem. 6 mm tvillingenål, det er en voksen fætter. Hej mor! 6 mm tvillingenål, det giver et billede som det, vi ser i færdigvarerne på jeans. Og den findes kun i en 100-nål, det vil sige, at det er en kraftig nål. Så den er velegnet til, når vi er over i sådan nogle kraftige buksestoffer. Der, hvor I skal være sikre på, at den passer til jeres maskine, det er, at I skal være sikre på, at I har en stingbredde, der kan gå op på 7 mm. For ellers er der ikke plads ned i jeres stingplade. Så der er nogle af jeres maskiner, som har 6 mm stingbredde, skal I ikke byde dem for en 6 mm tvillingenål. I må nøjes med 4 mm. Men til alle jer, der har 7 eller 9 mm stingbredde, der er de altså utrolig rare at arbejde med, for det giver altså bare en flot søm, når de der to stikninger, de bare sidder lige i øjet ned af sådan en sidesøm. Tittekanterne synes jeg, vi skal prøve lige at kigge på, når man selv skal producere dem. Og jeg skal simpelthen lige have en tår. Skål med jer derude. Tittekantsfødderne har vi til Faf og Husqvarna Viking-maskinerne. Og det er faktisk nogle af de fødder, hvor vi har hele repertoiret vist her i symaskinekoder, altså alle Faf og Husqvarna Vikings modeller passer tittekantsfoden til, og alle Fafes modeller, der er fra A til K her, passer på tittekantsfoden. Så det er det, der er en all-round fod. Her sidder jeg ved en opal 650, og vil gerne lige sy min egen tittekant. Vi har en med fra Holland også, det var herligt. Men jeg siger ikke ret meget på hollandsk, andet end jeg kan sige, ich hau van jou. Og det her, det er et mau und vorpand und achterpand. Og så siger jeg ikke mere på hollandsk. Se, nu satte jeg trykfoden på til tittekant. Og så har jeg lavet her en strimmel af mit stof, jeg vil lave tittekant. Her har jeg lige valgt den lille lækre Liberty. Jeg har klippet den på skrå, fordi det er et vævet stykke stof, så har jeg klippet den på skrå. Og det gjorde jeg også ved bukserne, fordi jeg skulle runde den der tittekant ved lommerne, og det falder meget pænere, når det er på skrå. Så folder jeg min tittekant vrang mod vrang, og så har jeg en tittekantsnor. Det er sådan en bomuldsnor, som jeg lægger ind imellem, sådan her. Og så vil jeg lige producere min tittekant først. Og der er altså sådan en kraftig rille i tittekantsfoden. Og den ligger jeg ned over snoren, den ligger herinde under, og jeg har snoren herinde i. Så vælger jeg lige at flytte min nål et enkelt skridt til højre.
Og det er for, at næste gang, jeg skal sy tittekanten på, så kommer jeg til at dække denne her søm. Og så syr jeg ned langs med. Og jeg skal ikke gøre ret meget andet end at holde min snor ud til venstre. Og så styrer maskinen selv og lægger stikningen helt op af snoren. Og på den måde kan jeg sy tittekanter i mange forskellige typer stof. Sådan her. Så har jeg altså syet min tittekant. I kan nok godt fornemme den hvide stikning, der ligger her. Den er rød omme på bagsiden. Og den ligger ens i ens afstand fra snoren hele vejen. Når jeg så skal sy den ind i mit stof, nu skal jeg have den ind i det her cowboystof, så lægger jeg den her ind imellem, og jeg har kanten ind i stoffet her, og lægger det andet lag ovenpå. Og så flytter jeg nålen tilbage, så den nu ligger helt tæt op ad snoren. Og det vil sige, at så får jeg skjult den første stikning, jeg brugte for ligesom at holde styr på min snor. Og jeg har ingen problemer med at styre, fordi den kæld, der er i trykfoden, den ligger automatisk oven i min snor og holder styr på, at jeg hele tiden har den rigtige afstand. Sådan der. Så er det spændende, om det ser ordentligt ud. Jamen, det gør det jo. Så har jeg en super fin, ensartet bredde på min tittekant hele vejen. Og jeg kan ikke se den stikning, jeg har syet på fra starten, fordi jeg har rykket på min nål, så den er kamufleret herinde bagved. Så en fin måde at lave nogle gode effekter, det er jo alle mulige steder, om det er på tasker, eller på kraver, eller pyjamaser, eller lommerne, som jeg har gjort herhen. Og det kunne så blive afsluttet med en tvillingenålstikning her henover. Så lige et lille fif til at lave super pæne tittekanter med god hjælp fra trykfødderne, som hedder paspoleringstrykfødder eller tittekantstrykfødder. Ja, jamen vi kan godt tage min trøje, jeg har på. Det er godt, I minder mig om det. Den, jeg har på her, er en lille skjortejakke, som også er fra Fiber Mode. Men denne her gang er det fra nummer 12. Det vil sige sig den med denne her front. Og den er faktisk lige her på bagsiden, også i en super sej ternet udgave. Den er også med en variation med en flæse, der går lodret ned. Det passer ikke til min store bar med sådan nogle flæser herudover. Det bliver simpelthen for voldsomt for mig, så jeg lod være. Og det er sådan noget, man skal huske at tage stilling til, sådan stilmæssigt, hvordan man egentlig ser ud, og hvad det er, der klæder en. Og der skal vi være gode til at hjælpe hinanden med at fortælle, hvad der klæder hinanden. Se, her er den med flæsen ned foran og i en smart, ensfarvet, sådan lidt kubrokvalitet. Så en model, der kan laves i mange typer stof, det er vævet stof, og det er sådan en meget tynd, let bomuld, denne her, med et fantastisk skønt print. Det er fra vores italienske venner. Og så også nogle fine ærmer, sådan lidt en anden type manchet, som bare er med de her løse bindebånd, og det fungerer faktisk. Altså, jeg har ikke prøvet at dyppe dem ned i suppen endnu, det kommer nok. Men jeg synes, det er en fin, let effekt med de her lidt sløjfeagtige manchetter. Her har jeg jo også gået amok med at rynke på kraven med rynketrådene. Og der er noget fliseline i kraven og ned i forkanten her.
men rigtig fin og let skjortejakke. Jeg kan også se, at den kan bruges over en let sommerkjole som en åbenstående sommerskjortejakke netop. Hvis vi lige skal forbi bukserne, så er det Onion. Denne her 4011, den kan jeg også i søvne. Men altså, jeg ved bare, at det går tjubang, og så er de her bukser færdigt, og det har gået tjubang mange gange. Det meste, det er sygt fra klokken mellem 7 og 8 om morgenen, lige i disse tider. Cigaretbuks, og med, hvad hedder det, fasonbånd. Se, før snakkede vi om formbånd, det er det, der kan stryges på. Fasonbånd, det er den her, jeg bruger op i linningen. Den, som runder og som er fuldstændig fast, men gør, at jeg ikke skal bøvle med belægninger og fliseline på belægninger. Det er simpelthen bare vendt ned i buksen, og det fungerer rigtig godt, og det sidder rigtig godt. Så det er fasonbånd. Det findes i hvid og i sort, og altså godt både på nederdel og på bukser. Og så kunne jeg jo ikke lige lade være med denne her bagdel. Nu får I lige mikrofon og det hele med. Men en fin glimmerlynlås, der sidder heromme på bagdelen. Og ellers er de bare holdt helt enkle, uden alt for meget digedar. Jeg havde lidt sølvblonder og noget indover, og det kan godt være, at det kommer på hen ad vejen. Men sådan er det jo rart, man kan embellish sit tøj og dekorere det hen ad vejen. Der er en, der spørger i forhold til din skjort, om man skal gøre noget, når man ikke vil have flæse i forhold til sin ombuk. Er det flæsen lodret? Der bliver spurgt til flæsen på skjorten. Det var et godt spørgsmål, fordi der er faktisk to forstykker, om man vælger den ene eller den anden model. Så hvis man vil have flæsekanten på forstykket, så er der et andet forstyk, man klipper til den højre del, tror jeg det er. Så gennemarbejdet mønstre, så når variationerne er det, er det ikke bare sådan en hosa-løsning, det er gennemarbejdet ind i konstruktionen. Hvis man for eksempel vil undlade flæsen på skjortekraven, så kræver det ikke nogen ændring. Så kan man sagtens sy skjortekraven uden den lille rynkede flæse. Ja, jeg får lige et hint om, at vi har en video på både, hvordan man syr fasonbånd på, og vi har en video på, hvordan man syr lynlåsen pænt på her udvendigt. Der er det for eksempel en super god idé at bruge Wonder Tape, som er sådan en lille selvklæbende tape, der er vandopløselig, som hjælper til at styre lynlåsen, at den ikke daller rundt, mens man skal lave en pæn stikning ned igennem. Ja. En anden lille strikting, vi har gang i, det er, eller jeg vil sige, I har gang i, fordi vi bliver bombarderet med ønsker om at strikke slipover. Det er virkelig, altså det er både oldefar og far, og det er lille Julie på 7, og det er Hanne på 55, og det er alle, der har slip over nu. Og vi har i lang tid haft glæde af Petit Knit Stockholm slip over, som er den helt klassiske model, og strikket på en sjov måde, som man lige klør sig lidt i nakken over, når man starter, men man ender simpelthen med et super godt resultat, hvor alt er strikket sammen på Petit Knit lidt finurlige måde, men det fungerer, og man skal bare gå stille og roligt til værks. Der, hvor vi har, ikke sige udfordring, men mange ønsker at undgå at strikke dobbeltgarn. Og der har vi denne her Lala Berlin garn, som passer super godt til Stockholm slipoveren. Kan I fornemme, at den har den her lille tweed, eller nist? Ja. For der er simpelthen sådan en lille tweed nist i garnet. Og det er altså én tråd, man strikker med. Og det gør det for nogle nybegyndere nemmere at styre, at man ikke skal styre to tråde, hvis man skulle have silk mohair og en uldgarn. Super fine farver, og med de her små tweednister i. Det består af alpaka, polyamid, bomuld og uld. Og altså har en sådan en let fluffy ting, men uden at være vinteragtig. Fordi vi er på pin 4,5, så det bliver ikke noget meget tykt. Så rigtig god idé til slipover. Og hvis man skal omsætte mønstret, så er den i mønstret strikket i den kvalitet, der hedder Sunday. Og for hver et nøgle Sunday, man skal bruge, skal man bruge to nøgler Tweedy.
En anden strik er sådan en rigtig sommerstrik her. I sådan et lidt specielt garn, hvor det er en form for tubegarn, men som har fået viklet sådan en viskosetråd omkring. Så den har sådan en lille bitte smule glans. Ikke blank, men sådan lidt chancering. Og samtidig er der lidt mix i farveforløbet her. Modellen her er meget enkel med raglan og med lidt hulmønster op i raglanudtaget. Men det sjove ligger her i ærmet med en rigtig fin blonde. Er det et fin vinkel? Ja. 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 Nej, okay. Ja. En super flot blonde, der altså ligger ned over skulderen og ned af armen, når man har blusen på. Det er garnet, der hedder Alessio. Ja, vi sætter bare den her ned, det går vist. Alessio, som er Alessia. Jeg synes, de hedder noget med A alle sammen i år. Nå, men vi lærer det nok. Alessia er det for tæt på igen? Kan I fornemme den der flade tråd, der er viklet om med den her fine glans? Det er 76 bomuld, 20% recycled polyester, det vil sige, at det er genbrugsplast, og 4% ny polyester. Så et fint mix, og giver altså et flot spil i garnet. Hvis vi lige finder lookbook her, så finder vi lige et billede, hvor hun har den på. I kan få fornemmelsen af. Whoops. Her er den så netop strikket i den lyse farve, men den her hulmønstrede blonde ligger hernede i armen. Det var Alessia, og der er mange fine modeller i lookbook til det garn. Og en af de andre nye bøger, der er kommet fra Lana Gross, er Linea Pura. Linea Pura er den økologiske del, så her er alle garnerne enten godt certificeret eller organiske. Og der er også rigtig mange spændende ting. Hættetrøjer, flerfarvede garner. Sådan noget som det her, sådan rigtige sommerbluser. Og hvis vi nu får lov at holde en lille herlig sommerfest, så er den nødt til at skal have sådan en smart kjole på. Kunne I ikke lige se den der, og så med sådan en lille jakke over her, og så lige et par smarte høje espadrillas. Og et glas champagne. Gud, hvor vi glæder os. Ja, det vil være skønt. En anden, wow, tung garnnyhed. Det er hele arsenalet af skønne nye Rowan-kataloger. Fantastisk design endnu en gang fra Rowan. Hovedkatalog med masser af flotte modeller fra deres kendte designere. Og vi har et helt andet look og twist, end det vi ser fra nogle af de andre garnfirmaer. Og flere forskellige spændende garnbøger her. Mode at Rowan, som er kollektion 3. Tak skal du have. Og der har vi simpelthen valgt at sige, at det er et kapitel for sig. Så følg med på vores medier her, fordi så laver vi simpelthen en Rowan gennemgang en af de nærmeste uger. Jeg vil ikke lige love det, vi er næste uge, men fordi vi går for de nye garner ind og de nye farver ind, og når vi er helt komplet med at have det i hus, så laver vi simpelthen en decideret Rowan gennemgang. Så masser af spændende ting, men det er i hus nu med bøgerne, og der er alt fra de fineste pinde til snoninger, Martin Stories tossede snoninger og flotte snoninger. Rigtig meget spændende at kigge på. I kan, hvis I er så nysgerrige, I skal se det nu, så er hjemmesiden knitrowan.com. Der kan I også se mere ind. Ved vi, om der kommer nogle børnemønstre? På sy eller strik? Sy, tror jeg. Vi er ude i. Altså, vi har kjolen. Vi har kjolen, ja. Det er den, vi har haft gang i indtil nu. Ja. Der bliver spurgt til børnemønstre, og jeg vil sige, i Fibermood er der jo altid to børnemønstre. Denne gang er det den samme, ligesom jeg viste Marble. Denne her fine lille t-shirt med rynkede ærmer. Og så er der en lidt mere drenget, sådan lidt mere anorak-agtig. Denne her.
Men det giver da tanken til, at vi skal lave også en ren børneversion af det her inspirations. Nå, for dalen, vi skal have nogle flere timer i det døgn her. Se, hvad kom vi så til? Så har vi et igangværende projekt. Det er Lone, som er i gang med at strikke. Nu er jeg spændt på her. Så. Hun er ved at strikke en fin model i en af vores nye kvaliteter. Og det er denne her, som hedder Sommer Seide. Og hvis I har en lille tysk fornemmelse, så er Seide jo silke. Og det vil sige, at vi har her en kombination af bomuld og silke. Upti. Jeg kan ikke huske fordelingen. Det er nemt. Halv af hver. Halv bomuld og halv silke. Vi er i sådan noget pinde 3,5-4-4,5 scenarie. Den kan sådan køre lidt op og ned. Og vi har foreløbig disse tre. Er det fint her? Disse tre modeller. Det er blusen, som Lone strikker. Det er den blå model. Og cardiganen øverst, da den strikket sammen med en silkmohair, giver et rigtig flot og lidt tungere fald. Og så er der et rigtig sødt sommersjal, det lyseblå, med et fint hulmønster. Det er en super dejlig kombination med silke og bomuld sammen. Det giver sådan en lethed i bomuldsgarnet, at silken er med. Og denne her har et lille smule spættet farveforløb. Men der er både ensfarvet og flerfarvet. Modellen her er strikket oppefra, og nu er jeg ikke i tvivl om, den ikke er langt nok endnu. Det kan jeg godt se. Men det kunne være, jeg havde lyst til at prøve min model for at fornemme, hvor lang den skulle være. Og så er det noget svært, når den der rundpind sidder der, og maskerne vil springe af og det hele. Og der vil jeg lige vise jer med de her plastikliner, hvordan man hurtigt kan montere og trække sådan en igennem, så man kan komme til at prøve sit tøj. Hvad skal vi have? Jeg tror, vi tager en gul. Så skal vi lige have vinklet masken og køre den ud sådan her. Så gør jeg simpelthen det, at jeg bare skubber denne her. Det er simpelthen en hul plastikline ind over strikkepinden her. Sådan der. Og så på den måde kan jeg skubbe maskerne over. Det skal nok passe, den går af. Det kunne så se sjovt ud. Og så bliver Lone glad, hun skal samle alle de her masker op igen. Men lad os nu se, om ikke det går. Det er værd med mine markører. Ja, de vil ikke med. Sådan her. Og så trækker vi simpelthen linen på her. Og på den måde, så får vi altså en fleksibel line, så det er muligt at komme til at prøve sit tøj for at tjekke længde. Det kan også bare være, at det er fordi, man skal have maskerne til at hvile, og så vil man ikke have sådan en stiv maskeholder til. Tit er det for eksempel ærmemaskerne, man skal have til at hvile, og så er det irriterende at have sådan en stiv maskeholder til at sidde. Og der er de jo fuldstændig fleksible. Og når man har fået kørt maskerne over, hvor langt er vi? Vi skal lige finde pinden her. Så er det jo bare samme procedure tilbage og sæt pinden på. Jeg tror godt, I kan fornemme. Det kan jeg se. Det tager lige lidt tid at skubbe dem over. Men her får vi altså den her smidige maskeline ind, og den binder man simpelthen bare en knude på. Og så er den lang nok til, at man har muligheden for at få prøvet sin bluse med maskelinen i. Og samme procedure, når maskerne skal trækkes tilbage igen, så skubber man strikkepinden ind i tuben og trækker pinden ind igen. Så et enkelt lille redskab, som gør det muligt at få tjekket sin strikkelængde undervejs. Eller markeret, eller hvad hedder det, opbevaret sine masker. Et andet lille grej her, som
er god, vi laver lige et hjørne. Det er, hvis man skal holde styr på sine rækker. Der var hul i den her ende. Så er der denne her lille maskemåler, som man kan lægge på, hvor der simpelthen er små billeder. Kan I se den? I ser den lige først her. Her er små billeder af maskerne hele vejen op. Og så kan man altså holde styr på sin strikkefasthed ved at lægge maskemåleren henover. Og så finder man så det billede, hvor jeg søger simpelthen efter her at lægge masken henover. Og der hvor jeg rammer, jeg kan se, at jeg har den helt samme facon. Her der bliver de for små, her der er de for store. Jamen så har jeg min strikkefasthed her med 24 masker. Hvad siger Lone til det? Det var godt. Er det rigtigt? Ej, det er flot, Lone. Du holder strikkefastheden. Så det er simpelthen, i stedet for det der med, at vi sidder og tæller, og tæller vi nu det ene ben eller det andet ben, og har vi 9 eller har vi 11, jamen så kan man simpelthen lægge den her ovenpå, og så se, hvor rammer tegningen min maske, og så står der her nedenunder 24 masker på 10 cm. Så et smart lille redskab, og den findes også som hæklemåler, så man kan måle hæklefastheden. Så godt med noget værktøj, der giver mening, når vi sidder og arbejder med vores sysler. Der bliver spurgt til en orange, og mund ikke det er, var det denne her? Ja, hvis det er denne her, der bliver spurgt til mønstret, så var den i Lana Grossas lookbook nummer 10, eller man kan bestille den som kit inde på vores hjemmeside. Og når vi lige er inde på den der hjemmeside, så kan jeg jo lige forklare jer igen, at i og med, at I sidder og følger os i aften, så er der mulighed for at udnytte en rabat, som giver 10% på vores garn, stof, tilbehør og symaskiner, medmindre det er nedsat i forvejen. Man bruger rabatkoden til sidst, når man taster sit navn ind, for 2021. Husk, det skal være med store bogstaver. Husk at trykke indløs bagefter. Det er først der, rabatten kommer frem. Rabatten gælder fra nu og til den 21. marts 2359, og den gælder kun online. I disse tider, så skal vi ikke have folk til at vælte ind ad vores dør. Vi synes, det er dejligt at holde åben, og det er en utrolig flot strøm, vi får besøg af kunderne. Men denne her rabat gælder altså kun online, så vi kan holde styr på den her forsamlingsforbud i god stil. Okay. Jeg får lige en melding om, at der åbenbart er problemer med at dele de links, vi har til modellerne, som vi vil lægge op i kommentaren, når I spørger. Men husk, I bagefter kan gå ind på stofforsy.dk, gå ind under vores modeller, det ligger op i, ligger det op i hovedlinjen. Ja. Og der kan I se billederne af alt det, I har set her. Og hvis der er noget, der falder i smag, så kan I trykke på det, og så kommer alle informationerne om, hvad der skal bruges. Der er ikke en putti-kurv-knap, fordi man skal ud og finde tingene hver især, og det kan også være noget af det har man og sådan noget. Men alt er beskrevet med mønstre, pindestørrelser, fliseline, lynlås og hele muligheden. Ja. Så har Lone også strikket et fantastisk smuk sjal. Og altså, køkkentern, kom bare af den her. Prøv lige at se nogle flotte køkkentern. Det er imponerende flot. Det er strikket i lang jerns, og det har jeg simpelthen glemt et lace. Jeg vil gerne have en række nøgler. De hænger deroppe. Du ved godt, hvor de hænger, ikke? Ja, tak. Ja, Lone, hun vidste ikke, hun skulle løbe maraton i aften, men det kommer hun til. Hvad sagde jeg? Ja, det er lækkert. Ja, Anne Mette sidder rum, og det er lækkert. Det er imponerende flot. Det er strikket i to tråde, så man simpelthen har hele tiden to tråde, og derfor kan man lave den her lidt vævet-agtig teknik, fordi man skifter med, om man har en lilla og en
hvid tråd, eller man har to lilla, eller man har to hvide. Og det er de her, som jeg plejer at sige, fugleunge-agtige nøgler. Det er langjerns lace. Og de er, altså når man står med sådan et nøgle, så har man sådan en helt fugleunge-agtig fornemmelse. Fordi der er 300 meter på 25 gram, så det er super fint og lækkert. Og der er altså silke i store mængder. Vi har 42% silke og 58% mohair. Så det er den silk mohair med den største indhold af silke. Og altså 300 meter kontra mange af de andre, der har 210 meter. Findes i rigtig mange skønne farver. Altså, nej, prøv lige at tænke, hvis man strikker den i de her to, og så som sådan køkkentern. Wow. Nå, uha. Der er mange muligheder. Men et super flot sommersjal her. Og de kan bare et eller andet, de der køkkentern. Der er et eller andet trygt, synes jeg. Der er noget mormor og noget hygge og noget du og noget over køkkentern. Karoline Ko, kan I huske den? Det var også noget med køkkentern. Så har jeg kviltet her fra morgenstunden. Nu kan jeg ikke huske, om det var i dag eller i går, eller hvornår det var. Jeg fik aldrig fat i det der stykke kvilt, men jeg kan vise det her på bagsiden måske. For vi har fået nogle nye patchworkstoffer. Og der var der så nogle rapporter. Rapporter, det er jo, når der er et print, som er i et bestemt mål. Og de her havde så nogle flotte, eller har så nogle flotte, lidt akvarelagtige billeder. Og der er sådan 6 flotte billeder på en rapport. Og det vil jeg gerne sy ind i nogle puder, men jeg vil godt have sådan en lidt kraftig pude. Og så synes jeg, det blev lidt pjævset med det der bomuld. Så jeg tog simpelthen og kviltede, kan man fornemme det? Ja. Kviltede bomuldstykket med det fliseline, der hedder X50. Og det er også bare kvilt alle vegne i veste og jakker og små toilettasker. Men altså også et pudestykke kunne blive kviltet. Her har jeg valgt en bomuldsvelure til selve kanterne her, for at få det der lidt kraftige udtryk. Og det understøtter den her vat så, at bomuldstoffet ikke bliver sådan pjevset ind i den her velure. Og det er den kviltevat, som har sporene i forvejen. Ja, det med det. Kan du ikke suse op og hente rullen? Du ved, den der op, der hedder X50. Tak. Nu, Lone skal lige have lov at puste ud, og jeg får også lige en tår imens. Hvordan vender den? Sådan her. Ja. Det er simpelthen en volumeflis, hvor kvilterne er tryk på. Og der, hvor de er tryk på, det er der, limen er. Så det vil sige, at vi får en kvilt, hvor vi har et synligt spor at sy efter. Og fliselinen er strøget på kun i sporene. Så det bliver ikke så massivt, som hvis man brugte en volumevat. Kan I fornemme det? Ternene. Og det vil sige, at stregerne, det er simpelthen lim. Og det er det, man stryger fast. Og det betyder, at man får en kvilt, som er fint kviltet, fordi den er jo luftig inde i hver tern. Der er den ikke strøget på. Og man har noget at sy efter. Der er lavet en fin YouTube-video om, hvordan man kan kvilte fint igennem det her X50. Og skulle man få lyst til at sy puderne, så ligger der også en film om, hvordan man nemt syr lynlås i puder. Der er så garniture, kalder jeg det. Nogle kalder det for tilsætningsstoffer, eller i det hele taget bare stoffer, der passer til serien. I de her flotte, sådan lidt akvareltoner. Det er virkelig nogle skønne stoffer.
Og om det er fordi, jeg ofte er i skoven nu, at de inspirerer mig. Jeg tror, vi får en masse af det her natur ind i vores anderledes fritid, men jeg synes virkelig, de er skønne i de her naturagtige farver. Det må du gerne. Hvis I har maskiner, der kan brodere, så er det tiden til at gå i gang med nogle påskeprojekter. Wow. Kan du se dem? Tak. Her er der lavet æggevarmer, broderet på filt. Og det er et in the hoop projekt, det vil sige, at man broderer det hele på én gang i maskinen. Små, søde detaljer og lavet i dobbeltfilt. Mønstrene er nogle Lone har lavet, og dem kan I finde ind på krogkunst.dk, eller i hvert fald vejledningerne til at lave dem. Dem derovre, de er fra MySewNet Library. Ja. Noget af det har vi fundet på MySewNet Library, så hvis man har en wifi-maskine, så kan man hente mønstrene der. Og andet er noget, som Lone har lavet i MySewNet Embroidery. Tak for stikord. Her er nogle fine små påskeæg broderet på organza. Så fine projekter, og hvordan man laver det, og det hele, det kan I se ind på kogkunst.dk og få inspiration til det. En anden lille ting, som vi har fundet ud af i disse tider, hvor vi var lukket ned, som var nødvendigt at bruge vores hjemmeside til, det er vores rester. I al den tid, vi gik, og der var lukket ned, så havde vi simpelthen en dynge, der voksede. For når vi havde fået en rest af et stykke stof, jamen det plejer vi at smide hen, og så kommer min mutti jo forbi og hjælper med at måle dem op, og så kommer de ud i gadevarekurven ude på gaden. Men der var jo ikke nogen gadevarekurv, der må blive kørt ud, og vi kunne bare se det der bjerg og rester, det voksede, det voksede, det voksede, og der var ingen, der kunne se den, for døren var lukket. Så vi er begyndt at oprette vores rester på vores hjemmeside. Så hvis I går ind under tilbudsvarer og trykker på metervarer, så ligger der en masse varer, der er nedsat. Men der, hvor der med store bogstaver står rest, R-E-S-T, så er det, fordi det er en enhed. Det vil sige, at det kan være, at det er 2,5 meter, og så er det altid sat ned med minimum 50%. Så prøv at holde øje med, for der ligger altså nogle rigtig lækre stykker af nogle af vores dejlige kvalitetsvarer, og hvor det er det sidste på rullen. Og dem finder I altså ind under det, der hedder rest. Og man kan også bare op i søgefeltet skrive rest, R-E-S-T, så kommer alle dem op, som er oprettet på den måde. Og i samme retning vil jeg sige med... De ligger bag sygeskinen. Ja, Sandnes. Fra Sandnes har vi lige nu fået nye farver i for eksempel line. Og nu viser jeg nogle gamle farver. Men line er jo den her skønne hørkvalitet, blandingskvalitet, som vi har kørt med i mange år. Og når man har kørt med en kvalitet i mange år, så kommer der også tit nogle udgåede farver. Sandnes laver mange nye farver, som tit ligger meget tæt op af de gamle farver. Så de fejler bestemt ikke noget af de udgåede farver. Her er fire udgåede farver, som jeg synes pejler lige ind i forårsmodefarverne. Der har vi oprettet, for eksempel kan I gå ind og finde line, og så står der udgået. Så det vil sige, at line ligger der to gange. Den ligger line med de nye farver. Den hedder bare line. Og så ligger der line udgået. Og der vil de altid være sat ned med 20%. Det er samme vare, og det er samme kvalitet. Det er bare farver, vi ikke vil kunne supplere mere. Så hvis I bliver fristet af nogle af de nye projekter i de fine sommerbøger fra Sandnes, her er det 2104, jamen så kan man jo måske lige så godt strikke den i en udgået farve, for de er mindst lige så fine. Der er en, der spørger på en pris på den orange stof. Den der batikken, ja. Men det er ikke kun i line, vi har gjort det. Det er mange af vores lækre kvaliteter. For eksempel Kit Silk Haze fra Rowan, som jo er deluxe silk mohair kvaliteten. Den ligger der også som udgåede farver. Og det vil vi simpelthen oprette i alle vores standard kvaliteter fremover. Så vi kan få lageret rystet godt rundt. Og så bliver spurgt til noget rest på noget patchwork stof.
har ikke rester på patchworkstof. Der bliver spurgt til patchworkstof. Der kan være nedsatte patchworkstoffer, men rester i patchworkstof, det sker ikke rigtigt, fordi der bliver altid klippet op til fatkorter. Kommer man så forbi os her i den fysiske butik, så har vi altid borer, hvor der er patchworkstoffer sat ned til 50 kroner meteren. Men decideret rester i patchworkstof, det ender altid som klippet op til fatkortet. Der var også lige et spørgsmål på den frække orange her. Batik jerseyen, det er en viskose jersey, og den står til 100 kroner per meter. Batik jersey orange, ja. Og nu tager jeg lige mit, er det ikke på tide, jeg kigger på, på manuskriptet og ser, om vi har... Nej, jeg ved godt, hvad jeg mangler, men det er fint. Jamen, det er da fantastisk, at vi har kunne huske alt det her. Fordi det sidste, jeg lige vil vise jer, det er jo, hvis I havde været hernede, så I altid skulle se, hvad jeg har i min strikkepose. Og denne her gode, gamle, slidte strikkepose, den følger mig jo alle vegne. Og det er den, jeg har her med vokstue indvendig, så den kan tåle at komme både med ud og sejle og ud i sne og alt muligt. Og hver gang jeg har vist den på strikkecafé og alt muligt, så bliver folk så misundelige på mit stof. Men nu har jeg været ude og finde noget, der ligner lidt, fordi denne her er jo længe væk. Så jeg har fået fat i de her, som er meget tæt på det samme design. Sort bund og med nogle søde strikkemotiver. Her er det nogle glade får. Eller upti, denne her med strikkede hjerter. Og hvad er det nu, den hedder, Annemette? Den hedder All You Need Is Love. Så fine stoffer til at lave projekttasker af. Og hvad er der så nede i projekttasken? Ui, jeg strikker på pinde nummer 2,5. Altså, det er de fine, fine pinde. Og det er bare skønt at starte på sådan noget, og man ved, det må godt tage tid. Var det den rigtige side, jeg viste? Det er vist ligegyldigt. At bare nyde, det bliver så fint og lækkert, det man strikker. Pinde nummer 2,5, og her er det en helt speciel rib, jeg er ved at lave, som giver sådan en lidt takket kant nede i bunden. Og den skal ende ud med at blive til en bluse. Er det her? Ja. En rigtig fin bluse. Først med de specielle ribkanter, så en fantastisk flot snoningsformation, og så går man den over i sådan et lidt hulmønster, som også er på ærmerne. Så specielle udfordringer hele vejen igennem, men der er skift i strukturer det hele, så det bliver en fornøjelse at strikke. Jeg hopper dog over på pinde nummer 3 efter ribben. Den kvalitet, jeg strikker i, er fra Lang Jarn, og den, der hedder Lisa. Her har jeg lige taget et udpluk af de skønne farver, og der har vi altså også fået besøg af silken. Det er 70% viskose, skråstreg bambus står der, 20% ekstra fin merinould og så 10% silke. Og det er bare lækkert og blødt, og ikke sådan en meget fluffy ting. Og smør 40 og strik i på de der tynde pinde. Så det er på pindene hos mig. Jeg lover ikke, den er færdig til næste gang, vi ses, fordi det må godt tage tid, når det er på de der tynde pinde. Det er skønt. Har vi ikke været hele vejen omkring, det tror jeg, vi har. Er der flere spørgsmål, så er det ved at være, at de skal falde. Og stofresterne var på. Ja, stofresterne fandt de inde under tilbudsvarer. Det er der oppe i hovedlinjen, og så skriver man, eller trykker man metervarer. Og så kan man se dem, hvor der står rest med store bogstaver, der er det altså en enhed, man køber. Eller man kan i søgefeltet søge på rest, så kommer de frem, dem der er nævnt som rest. Og ellers vil jeg sige, at det har været rigtig dejligt at være sammen med jer i aften. Jeg synes nu, det er lidt ærgerligt, at I ikke
snakker i munden på mig. Det kunne være rigtig, rigtig skønt at blive afbrudt på den måde. Men det fungerer fint med spørgsmålene. Og jeg tror, at Anne Mette har fået svaret på en hel del undervejs, og ellers må I skrive til os. Ja, der er lidt problemer med linksene. Og jeg vil også lige minde jer om, nu skal jeg lige have en tår igen, at vores rabatkode jo gælder. Og i og med, at vi har en rabatkode, så ved vi også godt, at vi får travlt, og det er jo dejligt, fordi det vil vi jo gerne have. Men husk på, det I er blevet inspireret til her i aften, det behøver måske ikke lige at komme på mandag. Der kan blive udfordringer, fordi mange falder for den samme ting, så nogle gange skal vi lige have nogle ting hjem. Så vær dejligt fleksible. Vi gør alt, hvad vi kan for at ekspedere hurtigt, men der kan løbe ind i nogle ting, som alle falder for, og så skal vi lige have noget mere hjem. Rabatkoden for 2021 taster I ind, når I kommer om til jeres navn, og det er først derefter, I vil kunne se, at den bliver trukket fra. Man kan ikke se det undervejs, når man putter den ind. Husk at skrive med store bogstaver, husk at trykke indløs, og den gælder frem til, og ja, den 21. er det søndag. Søndag aften, 23.59, så er det dybt godnat, så er det slut. Tusind tak for i aften. Jeg har nydt det, og jeg skal bare sy og strikke endnu mere, og det håber jeg også, I har fået lyst til. Ha' det rigtig, rigtig godt alle sammen.